som jeg sagde. Med nummer 81. Is a 6-3-minute round international contest in the cruiserweight division. Firstly, please welcome weighing in at 13 stone, 9¼ and fighting out of the red corner, wearing the red and white shorts, hailing from Birmingham, please welcome Hastings Rassani. Hastings Rassani kommer oprindeligt fra Zimbabwe, men bor nu i Birmingham og bokser på en engelsk licens. And weighing in at 13 stone, 13½. Currently undefeated in 8 professional contests and fighting out of Odense, Denmark. Please welcome Anders Hugger. Anders Hugger, og allerede nu er stemningen fuldstændig opkogt under præsentationen af Anders Hugger. Ja, der blev der hudet fra de mange tilskuere. If I tell you to break, we both take one step back straight away. One of you goes down, the other goes to the furthest neutral corner straight away. I want a good, clean sporting contest. Good luck to you both. Shake hands. Come out, boxing the bell. Ladies and gentlemen, 6 3-minute rounds. 6 omgange, og så de det blik, som Anders Hugger sendte til Hastings Rassani. Hastings Rassanis med 51 kampe, 20 sejre, altså trods alt flere nederlag end gevinster. Anders Hugger kan godt slå en pro på næve af de 8 sejre, han har haft i 8 kampe, altså ubesejret, der har han vundet de 5 på knockout. Slår tørt og tungt, Anders Hugger. Ekstremt fokuseret. Kombination her fra Hugger. Passer også godt mod sig, på sig selv mod den absolut veltrimmede mand fra Birmingham med zimbabwenske rødder. Og at Rassani ikke er helt ufejlig, det viser, at hans 20 sejre har han vundet de 16 på knockout. Kom igen af bokseren fra Birmingham. Og en opfordring fra ringhjørnet fra Rikard Larsen om at få mere bund i Huggerslag, i stedet for bare at markere den. Det er svært mod Rassani, der glider af og ekstremt hurtigt og veltrænet og rutineret. Her i ringhjørnet kan man fange ham. Kom så. Pejler med venstre og så ind og kryds sådan. Gå fremad, Hugger. Fremad og dominerer kampen. Sådan. Fortsæt. Slet ikke på retræten mod Rassani. Rassanis venstre hånd lige ind og klippe. Hugger, der et øjeblik virkede, som om han var i et splitsekund rystet. Har fået en skade under højre øje og virker lidt uden den autoritet, som man havde i starten af omgangen. Kan ikke se, hvor dyb flængen er, men blodet siler lige så stille ned af højre kind på Hugger.
ringhjørnet her. Og Paddy Byrne i den grønne trøje, den irske Cutman, der kan lappe hvad som helst sammen. Den gode gamle Cutman, der har været med helt tilbage fra dagene med Tom Box og Jørgen Hansen. Prøv at se, nu skal der udrettes mirakler. Det kan Paddy Byrne, det her job. Det er utroligt, at Paddy Byrne kan blive ved med at holde til det. Han bliver hentet af Mogens Palle og Bettina Palle, uanset hvor det foregår. Her er det, at Hooker bliver fanget af den venstre hånd for Razzani. Ja, den er dybt, den fik. Puh, den sidder grimt. Hooker, der har fået lidt at spekulere på i kraft af øjenskaden og i kraft af den venstre hånd, der var inde og træffe ham rent i første omgang. Selvom Anders Hooker som professionel aldrig har prøvet at bokse uden for Danmarks grænser før i aften, så har han prøvet det ofte som amatør i sin lange, glorværdige amatørkarriere. Så helt bagpå, om kan det ikke komme pludselig at være under nye himmelstrøg. Jeg er ved at gå lidt i stå, danskeren nu. Han kommer ikke først, han er ikke inde og markerer sig. Fremad, Hooker. Sådan. Ja. Venstre her. Men han har et farligt højre. Farlig højre krydser. Kan også hugge med den højre hånd fra Razzani. Igen bliver Hooker fanget her. Delvis med paraden oppe, men Hooker kommer i vanskeligheder og fortsætter kampen på det her vis, så bliver det meget, meget vanskeligt for Hooker at hente en pointsejr hjem her på britisk grund, på walisisk grund mod en mand fra Birmingham. Lidt for stiv i øjeblikket, Hooker. Han skal være mere bevægelig, mere løs i muskulaturen og ikke så let at læse. Og selvom Hooker jo de uafhængige ranglister i øjeblikket tager sig ud som Danmarks bedste bud på en cruiservægter, højere arrangeret end Johnny Jensen, så er der mange, der mener, at Johnny Jensen er stærkere end Hooker. Og i hvert fald kan vi konstatere, at det er Johnny Jensen, der snart om nogle få uger skal til Italien og bokse om Europamesterskabet mod en skrab italiener, og ikke Hooker, der har fået den EM-kamp. Han står og venter, Hooker. Har respekt for Razzanis barske højrehånd og skal selvfølgelig også beskytte den skade, han har fået under højre øje, der tydeligvis bekymrer ham. Paddy Byrne, første mand i ringhjørnet, før Richard Olsen. Cutmanen her, manden der kan lappe næsten hvad som helst sammen, men den er grimt, den flikker. Nej, og der er også en deroppe. To dybe fingre. Det ser ikke godt ud, det der. Lægen kigger, alle kigger. Og sandelig noget, der skal lappes her bagefter på hospitalet med måske et par stik eller tre. Det bliver sej at komme igennem for Hooker, som nedtaget, som han er. Og Razzani er gennemrutineret og kold. Han ved, han kan udnytte det. Han ved, han kynisk skal gå efter at slå skaderne yderligere. Razzani, der har været professionel i 10 år siden 1997.
været en overbevisende første omgang, så er Hooker her i tredje på kanten af nogle vanskeligheder, der kan blive for store for ham med to slemme skader, en i panden lidt over venstre tænding og en under højre øje, og så til med at han blev ramt et par gange af specielt Razanis venstre, der fangede ham allerede tidligt i kampen. Det Hooker skal håbe på for at være sikker på at gå sejren herfra, det er, at han kan hamre sin højre hånd ind på kæben på Razani. Og der er altså sommetider masser af krudt i højre hånden. 5 af Hookers 8 sejre er vundet på knockout. Aldrig har Hooker prøvet at tabe. Men det bliver svært nu. Der bliver råbt for indhjørnet, at Hooker skal krydse jer sådan. Når han har været inde med venstrehånden, så Razani kommer ind, så skal han komme ind og krydse. Der er plads til det. Udmærket dybt arbejde fra Hooker her for en gangs skyld. Alt på en side gået efter Razanis ansigt. Pas på stadigvæk blotter sig lidt, når han angriber Hooker. Fremad, der var højrehånden for Hooker. Udmærket. Og så overråbende han for en gangs skyld kom ud af sin stereotype stil. En gang til forsøger han først med højrehånden. Men så blotter han så også meget, når han slår med højrehånden. Kommer helt forover, kan risikere at ryge direkte ind i Razanis lurende bombe, der ligger her. Razanis højrehånd, den kan noget. Til gengæld ser det ud som om, at Cutman Paddy Byrne i nogen grad har fået stoppet blodet og silet ud af de to flinger i Hookers hoved. Igen er Paddy Byrne første mand i ringen med alle sine stickers og vandtamponer og hvad han ellers har til at lukke af salver. Den er dyb. Serie her fra Hooker. Han er professionel og rå nok til at lade albuen lige ryge med efter det højre stød, hvor han så er inde og bruger hele armen. Flot. Hooker forhåbentlig på vej tilbage her efter at have været lidt i vanskeligheder her i 4. omgang. Vanskelighederne var i 2. omgang specielt, og også lidt i starten af 3. Første omgang var Hookers. Men ingen tvivl, hvis det havde været på dansk grund, så ville jeg have sagt, at Hooker var på vej mod en pointsejr, men han er på Cardiff-grund, på walisisk grund, og der skal altså lidt mere til at overbevise dommerne, når man er på udebane. Arbejder godt med venstrehånden nu, Hooker. Presser og stempler venstrehånden. God dyb venstre. Kom så op i tempo, og så ind og vær først, Hooker. Det er nu. Og Razani er gået i stå. Gå ind og presser ham, Hooker. Ikke noget med højre først. Du skal starte med venstre. Sådan.
Flot. Han er kommet godt tilbage ud i kampen, Magnus Hugger. Ikke så påvirket længere af de to grimme skader, som Paddy Byrne faktisk næsten har fået lappet sammen, ser det ud til. Forsøgte man en højere opkort her, Hugger, men der var lige en centimeter, der manglede. Hugger her ankom til ringen i OB's kamptrøje. Er godt på vej tilbage nu, og hvis han kan fortsætte den her stil, så burde han nyt som det have mulighed for at få en fortjent pointsejr. Minde. Hugger, der styrer kampen her i 4 omgange, og Sani er mere eller mindre gået i stå. Manden fra Zimbabwe har beholdt sit statsborgerskab i Zimbabwe, men bor altså nu i Birmingham og lever i England. God højre hånd her fra Hugger, efter at Razani havde fejlet sit forsøg på en højere opkort. Og det er altså et cruiservægt, vi er her, hvor klokken er blevet 20:01. Dansk tid 20:12. Lokal Belize-tid. Og efter den her kamp, der skal vi have aftens første VM-kamp i cruiservægten mellem Enzo Maccarinello og Mohamed Al-Sawi. Så er der endnu et par småbløde kampe, og så kl. 2:25 i nat, der gælder det Joe Calzaghe, Mikkel Kessler. Mikkel Kessler, der nu i en times tid allerede har befundet sig her i Millennium Stadium, hvor et sted mellem 50 og 60.000 tilskuere er på plads til VM-braget. Jeg ved ikke, hvad der er sket med Razani. Han er helt gået i stå og danser og bevæger sig og svanser rundt, men har slet ingen offensiv tilbage. Så skal han stole meget på, at den højre hånd, han har liggende, den kan komme ind og ramme Hugger. Det er Huggers kamp nu. Og men han ikke er helt så bevægelig og varieret, som man kunne ønske, men det er en meget gennemrutineret, vanskelig mand, han er op mod med 10 års professionel erfaring. Hugger blev først professionel i fjor, debuterede den 14. januar i Brøndbyhallen, og det var ved Kesslers VM-stævne ved at vinde på point over Martin Nielsen, den hårdslående Martin Nielsen, som jeg var meget fascineret af. Han var absolut en farverig bokser, Martin. En af de mest hårdslående folk i klassen overhovedet. Martin Nielsens problem, det var ganske enkelt, at han ikke havde nogen parader, var alt for skødeløs og blev ramt alt for meget selv.
stå hugger nu. Slog med åben handske før op på noget præsten modstander. Sådan. En gang til. Og det er risikoen, og faren ved det, når man kun gør en gang, det er, at Asani kommer i en modoffensiv i stedet for at komme i et dobbeltslag. Kom nu, hugger. Der. Kom så. Tøver lige en anelse på længe. Men Hugger har været ovenpå de sidste par omgange, som man var lige i starten af kampen. Havde en lille downperiode, specielt i anden omgang, hvor han var voldsomt påvirket af den øjenskade, han har fået. God afslutning, flot afslutning, smukt Anders Hugger. Og Asani også selvom noget af det gået i luftrummet rundt omkring ham. Mens vi ser de her slåbilleder, så er Paddy Byrne iren i den grønne irske trøje, som han altid har på. Selvom den er faldet lidt med årene, har vi Paddy Byrne, så er han i fuld gang med at lappe Anders Hugger sammen. Huggers hoved. Sidste omgang og 6. omgang. Anders Hugger overbevist indsats, så burde pointsejren være hjemme. Også selvom vi er i Millennium Stadium i Cardiff med 60.000 tilskuere ventende på VM-kampen mellem Joe Calzaghe og Mikkel Kessler. Kampen, der skal være i gang om cirka 2 timer knap og nap. Asani angriber halvhjertet, forsøger at svinge vidt for hånden ind, men følger ikke op på den ordentlige med højre. Kom nu frem med en Hugger med den venstre hånd. Sådan, nej ja. Ind og dominere ham. For lidt. Hugger har fået krydset og hugget med den højre hånd, som kan så meget i virkeligheden. Der var der lidt af det. Og igen kommer Asani tilbage. Og så fører op dybt. Så ville det være befriende, hvis danskeren Anders Hugger han kunne ikke bruge det sidste minut til at komme med et ordentligt storm bare for at sætte tingene på plads. Så vi ikke risikerer en eller anden fuldstændig obskur skør hjemmedommerafgørelse til manden fra Birmingham. Sekunder tilbage af kampen, men Anders Hugger, der i første omgang dominerede, var lidt nede i anden og tredje omgang, men er kommet godt igen, og havde det været på alt andet end walisisk grund, så ville jeg ikke have været et sekund i tvivl om, at det her bør være en Anders Hugger på sejr. Men på udebane i professionel boxing ved man aldrig, hvad der kan ske, når kampen går tidligt ud. Anders Hugger boxede en udmærket kamp. Flot overblik, en lille smule stig, og tak for det. En sejr til Anders Hugger. Helt fortjent. Anders Hugger var
Godt under højre øje, kort op ved venstre tænding, og også medtaget. Han har taget mod alt for meget mod den gennemrutinerede bokser fra Zimbabwe. Prøv at se her. Lægen op og kigge på ham. Der skal nok lige et par stik eller 3 til fra hospitalet. Det er hospitalet, hvor Mogens Palle i øjeblikket desværre ligger ude og har det skidt. 60 points to 55. The winner in the blue corner, Anders Hugger. Anders Hugger vinder helt fortjent. Ladies and gentlemen, please a round of applause for the very gallant Hastings Rassani. Og også en pæn og tapper indsats til Rassani fra Birmingham, men på sin pas fra Zimbabwe. Ja, det var så anden dansk opgør inden det. Vi